De første to forestillinger, jeg gerne vil anbefale, det er nogen, jeg selv glæder mig rigtig, rigtig meget til. Og det er der faktisk en helt særlig grund til. Man kan nemlig tage med mig ind og se de her forestillinger, og det kan man finde yderligere info omkring på CBH Stages hjemmeside. Jeg glæder mig vildt meget til at se Fejring af et godt menneske, fordi den indkapsler de her spørgsmål, som vi alle sammen stiller os selv fra tid til anden. Hvor godt kender mennesker omkring os egentlig os? Hvorfor fejrer de os, når der er grund til at fejre os? Hvor alene står vi? Og alle de her ting, som vi alle sammen går og bakser med. En meget intim forestilling, som jeg glæder mig utrolig meget til, det er Mathilde Wunder Clark, som har skrevet den, og hende er stor fan af. Den anden forestilling, jeg glæder mig rigtig meget til at se og gerne vil anbefale, det er I et forhold, hedder den. Det er kunstnerkollektivet Sort Samvittighed, som står bag den her. Og det er simpelthen forhold, den handler om forhold. Det er, altså, hvad enten det er de helt nye, spæde, lidt liderlige forhold, eller om det er de der tunge, ægteskabelige forhold, som mangler både det ene og det andet. Så det er simpelthen en hyldest til forholdet i alle dets afskygninger, men også meget mere end det. Det er en hel masse tekster, der er skrevet af kvindelige forfattere og lyrikere over de sidste 100 år, og det er både nogen, man kender, og nogen, man måske ikke kender så godt. Vi ses på CBH Stage.